Hygge hej så. Her i dag spiller vi noget Armored Forgers. Jeg tænker bare lige over det, jeg vil filme. Det er mit yndlingsspil lige for tiden. Håber jeg hygger her. Så lad os komme i gang. Og der er en helikopter. Bye bye PS og go. Nå. Vi kan... Jeg ved ikke lige hvordan man skruer op for lyset, eller så havde jeg gjort det. Jeg ved ikke om det er inde i video. Okay. Ellers så kan man sgu nok ikke. Jeg dræbte 3 sådan lige før, det var ordentligt hyggeligt. De alle sammen stod bare campet inde i en bygning. Så kom jeg bare op bagved med min, hvad hedder det, det var en VSS, hvis I ikke ved hvad det er, så det var bare en maksimum. Всем позывным. Это Жатва 01. Мы под обстрелом на базе. Пролог. Конец связи. Der var uheldigvis 4, så... Ja. Всем позывным. Говорит Жатва 01. Теперь у нас новая ретрансляционная башня на базе Вермут. Конец связи. Bare lige ret sikker på, at det fleste inde i den her server er russisk eller sådan noget. Så. Russia. På en rigtig vej. Nej. Jade, where you going? Only, I'm here. Jeg ved ikke lige, hvem Chi er. Sorry, Jade, just doing a logi run. Og Jade. Kunne vi gøre en sag. Жатва 01, всем позывным. Товарищи, мы только что потеряли базу Консул. Конец связи. Den er bag mig. Den kommer bare efter mig. Tro mig, jeg er ikke god til det. Jeg er sådan, hvad fanden har jeg nu? 12 timer i det. Det er ikke meget. Det lyder så meget, det er ikke meget. Og jeg skulle sige venlig hilsen til ham, der skrev nej i min anden video. Det var meget hyggeligt. Her. 3. Nej, jo. 4x for real, eller hvad man det nu er. Jeg kan ikke sige dit navn, sorry. Hvor er det efter mig? Der er en anden lige der, hvor jeg går op til. Det irriterer mig. Det var... Her, der dræbte jeg 3 på. Jeg ved ikke om de er døde, fordi man bliver knocked de fleste gange. Men ret sikker på at jeg fik en, for jeg skød ham lige i hovedet.
bygge. Okay. Jeg siger bare til, hvis du får højt, altså, så skriver I ikke rigtigt, at I ikke kan se noget. Muhahaha. Hej. Oj, chopper. Ui. Oh shit. Hvad satan? Væk. Ret sikker på det der by. Nej. Jeg er ret sikker på det. Hvad fanden er det der? Всем позывным. О. Это Жатва-01. Парк легкой техники построен на базе Ледник. Конец Hvorfor er der så связи. mange med helikopter? Okay, så. Men jeg har ikke min binoculars, så jeg har ikke noget der. Så er det om bag træet. Der. Nu. Жатва-01. Всем позывным. Установлена ретрансляционная башня на базе Ледник. Конец связи. Badekar. Oj. Hold da fest. Det var hyggeligt. Vi har lejrbål her. Vi har lejrbål her. Jeg ved ikke, om jeg skulle have taget et andet secondary. Jeg har ikke nogen magasin til den. Nej. Det skal være hyggeligt, det her. Jeg ved, om det ikke nok går i det der. Lige sige det igen. Der er den der lampe. Den har ikke nogen sikkert. Noget op til os. Den har en god idé. Nå. Жатва-01. Всем позывным. Товарищи, мы только что потеряли базу Табор. Конец связи. Jeg skal egentlig ikke snipe. Vi skal kun, hvad hedder det? Short kick. Okay, det vidste jeg sådan. Okay. Okay. Jeg ved ikke, de var lyst. Se, der er ikke rigtig nogen gode snipersteder der, så... Okay. Så jeg tog mig den her. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Altså, vi er ikke i gang med at capture, så der er ret mange folk. Så. Holy shit, jeg kunne lige noget.
var en, jeg troede det var min teammate. Ja, det... De løb sådan rundt om hinanden hele tiden. Ej, det var irriterende. Den har ikke nogen supplies. Den play. Hvad skal vi gå herhen? Altså, kan vi bare gå derned? Det er irriterende. Der er en super, der er ikke friendly. Ikke. Hvor er det? Au. Jeg skal lige bandage. Det er irriterende. What? Okay, hvor meget begyndte jeg lige at bløde? Okay, jeg brækkede simpelthen mit ben. Ja, jeg glemte lige at trykke der. What? Hvad skal jeg så have noget morfin eller sådan noget? Hvor skal lige have? Arkovik. Всем позывным. Жатва 01. Враг захватил базу. Пролог. Конец связи. Selvfølgelig. Okay, hvor fanden? Det er hygge. Er det biler eller lastbiler? Jeg har ikke nogen supplies. Nu sker det. Så gør vi sådan der. Den der var det. Det var der. Det her kommer til at være en lang god tur. Minutter allerede. 60 fps. Nå. Jeg ved ikke engang, om jeg går den helt rigtige vej. Det gør jeg heller ikke. Jeg skal bare lige... Nå, jeg bliver også kørt ned. Det lyder mærkeligt at sige. Jeg bliver også kørt ned. Jeg tror min teammate er død. Jeg havde ret. Jeg har armor piercing bullets. Så jeg ved egentlig ikke. Vi har den der. Nej, den skulle jeg gå ned til noget før jeg respawn. Og de... Hvor mange supplies har de? Nej, de har mange. Suicide. Jeg mener, må man vise det på YouTube. Vips. Så nu håber jeg så på fandme Sandy. Okay, det var det rigtige sted. Okay, nej. Nix. Hvordan transporterer lige mit kamera derovre? Bilerne om. Oi. Guys, capturing Fireback. We have an Apache attack helicopter in the area. Trying to stinger him. Ein Deutscher. Servus. Wie geht's dir? Tag. Oh my god. Grüß Da dich. fahren. Ja, Digga. Tötet mal den scheiß Apache da, der wird uns gleich hier totstrafen auffahren. Hey, stop. Hey, tysker. Jeg ved, hvad han siger til, hvis jeg lige pludselig bare begynder at råbe scheisse. Apache helicopter circling farm, looking out to strafe us. For folk, der ikke ved, hvad det er, så betyder det egentlig bare lort. På tysk. Всем позывным. Говорит Жатва 01. Развернут парк тяжелой Grunden техники til на at ikke базе sende Вермут. lys, det er fordi, så er Конец der meget связи. nemmere at se. Jeg ved ikke, hvad for mig jeg skulle købe. Всем позывным.
Wohin fahrt ihr denn, Jungs? Мы под обстрелом на базе. Ungefähr. Конец связи. Chef gerne. Order 1. Was hast du gesagt? Wo du hinfährst. Wir sind auf Farm mit einem Apache Attack Helikopter über uns. Das ist nicht schön. Das glaube ich dir. Ich helfe dir Fahr gleich. mal lieber eine Baum. Ich kann Stinger mitnehmen. Ja, ich habe meine Stinger hat er geflared, aber der circelt jetzt uns sucht, wo er uns strafen kann. Wir sind in der Down Area hier. Nicht oben. Alles gut, Baby. Durchhalten. Jeg har ikke været inde og rykke de her settings. Жатва 01. Всем позывным. Наши Ой. товарищи сообщили о вражеской активности на базе Штанга. Конец связи. Bare lige, jeg skal være klar på at se mig hakke nu. Foran. Vent derned. Searchlights. Oh. Det var min engine. Jeg kan sgu bare lige. Så. Do we know where the Apache went as of now? He was circling over farm last I saw him. Nå, der er den der I can visual. still hear him, so he is around farm. Copy. Bare lige, skal være klar til at se noget meget kedeligt. Kører alligevel 80. Kører 80 og kører galt. Jeg ved ikke, hvor langt væk vi er. Berlin eller... Hvor skal vi være her? Sådan, venstre. Hvor skulle lige... Der er et eller andet, der brænder. Jeg har stadig ikke den der på. Jeg ved ikke lige, hvor mange folk der faktisk er. Jeg skal cirka stoppe om en halv time. Så der. Hvad fanden? Time? Ja. Жатва 01. Han kører Всем позывным. simpelthen så Мы godt. только что развернули полевой госпиталь на базе Циксон. Конец связи. Kannst du ein bisschen... Og der crashede det. Tror jeg. Så ja. Aha. Jamen det går meget godt. Ja. Ja. Skal vi vente eller stoppe? Jeg tænker...
Vi venter. Okay, så lukker vi. Nu får jeg lyst til at spille noget andet. Og så ikke alligevel. Ej, vi var også lige nået dertil. Det er så irriterende. Yay! Nå. Det er der 4%. 4%. 5. Og den sidste nåede jeg ikke. Ved du, at vi gør faktisk noget. One life challenge. Men det er også stopper det. Punktum. Nej, det ved jeg ikke, om jeg gider. Ej, jeg kommer ind. Nå, jeg skulle lige noget hurtigt. Vi connect. Ja! Mine frames. Эй, der var cement, der kørte af helvede til. Жан-2-0-1, всем позывным. Товарищи, мы только что потеряли базу. Выпил, конец связи. So, you guys cannot do something about it? At the bomb? Jeg kan ikke se en skid. Jeg glemmer hele tiden at tage armor. Det der flag. We have a heavy armored vehicle in base Lviv with a gun, firing on supply and helicopters. Jeg er simpelthen flere. Det er vigtigt, hvordan det ramte. There's a live campingstange from up. Okay, så jeg tror nu også, han er død nu. Armored vehicle is marked on the map at base Lviv. Vi capture. Tak, armored vehicle. Det var meget pænt, det der. Ui, der er bare wire. Ui, der er fandme mere. Jeg fucking hader det. Spændende. Undskyld, det gør jeg lidt meget. Så er vi der her. Webs, det glemte jeg at gøre noget før. Okay, og så tager det der egentlig sammen. Nå. Jeg har egentlig aldrig prøvet at skyde med den her. Det var ikke højt, nej. Nej, det er ikke højt.
er jeg ved at tabe noget. Жатва 01. Всем позывным. Теперь под нашим контролем база Пролог. Мы еще покажем зубы. Конец связи. Outwardly coming down the hill to the base, firing at the supply points. Oh fuck, vi capture ikke noget. Man kan ikke se. Hvordan har der? God idé at komme herned, når vi bliver skudt efter. Jeg tror ikke, han hørte det. Så jeg tænker, at jeg prøver at gå op. Så ja, det der vores. It's back on top of the hill, on the mark. Det var Brad, det er deroppe, hvor jeg går hen. Jeg har... Hvordan er det? Nej. Land armor. Er det ikke? Ikke noget. Jeg går ned. Nå, kom. Så. Жатва 01. Всем позывным. Враг Господи, атакует он базу не Тавр. видал. Конец связи. Fuck er det? Det er ikke. Skyss. Åh. Undskyld. De kan ikke se noget, der ikke rykker sig. Eller? Ja, okay. Windshield wiper and well. I can't see now. Altså. Всем позывным. Это Жатва Men 01. skulle gerne Вы kunne под gøre. обстрелом на базе Циксон. Конец связи. Ved du, jeg tager den sgu bare lige ned. Var det ikke den her, jeg blev kørt ned? Den har et flat dæk. Så kan vi godt finde noget sikkert effekt. Jeg er sikkerhedstale på. Og det er vores food soldiers. Så. Okay. Hold da. Dog. Er det bare mig, eller er det en lille bit smule tog? Ja, satan. Så, ølbakker. Okay, jeg gjorde ikke det. Men okay, det ved jeg ikke lige, hvordan det der giver mening. Get en gunner.
Det var det her, jeg ledte efter. Oh my god. Okay, den er udlagt. Hvor går jeg ud? Всем позывные. Hold Душа da fest. 201. Построен парк тяжелой техники. There is an на базе. American in a Jeep going to Конец связи. Prologue, guys. If you're in Prologue, he's there. Lad os blive der attach lige den her igen. Eller kan vi egentlig ikke bare bruge den her til at gå rundt i? Inden vi er på komme. Nej, bro, kom nu. Jeg føler, han skal til at plukke lort ud af mig. Så closely, fordi den er åbenbart åben, den der. Det gav også bare god mening. Så hvor kan vi hen? Vi kører herhen, fordi der har vi mange problemer. I'm driving Prologue. You need support Prologue and coming with heavy firepower. Vil det være rank up? Yo, is that a friendly shooting at me from Jeg campgrounds? har sat mig et meget godt sted, hvor der er en lygtepæl, undskyld teammate, jeg er sådan lidt. Så kommer vi lidt for det fand. Mate, vi skulle nok døde. Mit spørgsmål er bare, hvordan fuck han missede det der. Душа 201. Всем позывные. Наши товарищи сообщили о вражеской активности на базе Игла. Конец связи. Get out here. Nej, det er dit valg nu. Bye, have a great time. Det er vigtigt, hvordan man bruger mikken i det. Så er der ikke et eller andet sted, som jeg eller husker det. Det er de i gang med capture log. Det er de så ikke mere. Nå? Shots by out of Prologue. How is the situation? Prologue. Med Is answer. 40. We lead to Prologue front. Capture farm igen. Fingari, hello. What? Ja, jeg ved ikke. Altså, Душа 201. Всем må jeg позывные. kigge på den. Можно получить тяжелую технику на базе Валерон. Конец связи. Hov. Den der. Whips. How is the situation on Prologue, please? Can someone answer, please? I'm on my way. It's good, it's good. Jeg ved stadig ikke, om det virker. Så er det ikke denne kom. Der er en. Og lige ham der, han var ikke fucking friendly, den abe.
Din fucking abekat! Ah! Fuck, det er sjovt! Det er fucking grineren. Nej, det er simpelthen... Og så får vi fucking dem her. Luksus, så kan de jo godt komme ud. Joink. De kan vi range find med. Hvad ellers har han? Hvad står der her? Guys, prologue, you have mic. Hates the FIA. Det er crazy. Ej, det er simpelthen så sjovt. Jeg har intet No English, please. fucking pistol. Sí, hablo español. ¿Está bien? ¿De dónde estamos? Jetzt fragt ihr mal bitte über Englisch oder Deutsch. Ich Ja, verstehe please, langsam gar nicht. Sprachen Sie Deutsch? Yeah, English. Ja, ich Deutsch. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det er så sjovt. Всем позывным. Американцы захватили Deutsch, базу Deutsch, Тавр. сука, да, Конец Deutsch. связи. Ja, Deutsch, nix, suka, Deutsch, ja. Hold da kæft, der var en dame, der begyndte at tale fucking... Hvad fuck var det? Deutsch eller hvad? Jeg ved ikke, hvad det er. Han spiller med geografi og sådan lidt nogensinde. Ой, да. Men ja, og så kom alle mænd bare på radioen. Og det er det sjoveste, jeg nogensinde har lavet det her spil indtil videre. Hold da kæft, men det er også lige godt med en tjekke. Ja. Det er... Yup, Sam. Wow! Jeg ved ikke, hvordan man får dem der. Øj, jeg elsker ham der. Tak for lootet. Danke. Danke schön, I guess. Og det er sjovt, han kommer op gående til mig, som om jeg er død. Жатва 01. Всем позывным. Han kom bare. Жатва 01. Всем позывным. Американцы захватили базу Циксон. Конец связи. Ja, det kan også godt være, han troede, jeg var fjendtlig eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Han kom bare gående op til mig, kigger ned på mig, så begynder jeg bare at skyde løs. Med min pistol, som der. Jeg havde 3 skud tilbage. Boat started to kick Reaper from the server. What? Virkelig? Er det ikke? Undskyld. Jeg ved ikke, hvad der man skriver nu. Hvor er communication chat? Det er den her. Fandt det. That's Reaper King. Jeg har ingen idé, hvem det er. Jeg er ikke ude i vandet, min ven. Nu er jeg. Jeg vender mig seriøst om på de bedste. Det er en teammate, undskyld teammate. Han er død. Всем позывным. Teammate død. Это Жатва 01. Вы под Base обстрелом на базе. Undertake. Пролог. Nej. Конец связи. Nej, nu går jeg også helt forkert vej. Var allowed item, weapons launcher, normal smoke, blah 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 blah. Dem. Hvad? Men lad mig lige gå op og læse reglerne. Jeg har ikke engang gjort det. No enemy faction clothing or gear. Den har jeg heller ikke. Item. Weapons, allowed items, weapons, launchers, pistol, normal, slash move, stun, grenades, medical items, no team killing. Det giver også mening. Всем позывным. No Жатва total 01. rotating of fuel Враг cells, захватил driving базу. vehicles, Игла. Конец связи. Assault permanent ban. Benevisions. No. Ja, okay.
Jeg skulle lige tænke over, hvad fanden det var. ...15 minutter. Yes, godt nu. Se, jeg har jo ikke været død, siden jeg lavede One Life Challenge. Jeg blev bare kigget. Eller crashed hedder det. Og så reconnected jeg. Se. Hvor satan er den der. Okay. Holy fiskefly. Den har en dejlig dag. Vent, er han ikke? Er han død indeni og bare flyver rundt? Nå, hvad er det der? Sigtet kan ikke engang gå så højt. Eller min riffel kan ikke gå så højt. Ja, det er det. Okay, så højt. Ramte den. Flere gange. Den gider sgu ikke. Skyde efter. I'm at Pinewood Lake. I'm at Pinewood Lake right now. Hvad sagde han? Nå, ja. I'm right here at camp. Right here at camp. I'm right on camp. Åh, den har ikke nogen skud. Жатва 01. Всем позывным. Враг атакует базу. Пролог. Den havde så en Конец undskyld. связи. Jeg var lige ved at dræbe mig selv. Jeg var meget tæt på at dræbe mig selv. Ish, det er da irriterende, jeg bliver ved med at gøre det. Всем позывным. Это Жатва 01. Вы под обстрелом на базе. Рабкор. Конец связи. Beta, er det ikke sådan nede ved vores baseline eller sådan noget? Er vi ikke det på Korea? Krille. Det ved jeg sgu ikke. Hov. Jeg elsker den der lyd. Hvad er det, vi lige skal fly? Kigger ned i dejligt, kigger op ad en knap. Det er et logo. Ej. Jeg ved, om man kan få noget censored high ground. Look, I have the high ground. Jeg er crouched. Det er crazy. Jeg har været crouched hele tiden. Hvem end der kigger på mig, sikkert tænkte jeg var kæmpe idiot. Er han død? Ja, de fandt ham. Rip mate. Nej. Ja, sådan er det der. Og teammate. Vent, jeg er stadig skadet. Nej. Og teammate. Teammate er dernede. Han er dernede. Den? Nej, den. Gå væk. Går jeg heroppe? Nej, det er der.
Lige der. Fucking løgn. Det er crazy. Det er crazy! Hvad laver min teammate egentlig? Han gør ikke en skid. Han sidder bare og kigger ind på den der bygning. Jeg har fik en gang. Det her det har spillet. Så lad os håbe på, at jeg ikke absolut bliver rammet af en eller anden dude igen. Nå nej. Ved du hvad, jeg tænker sgu egentlig bare at stoppe her. Враг атакует базу. Рабкор, конец связи. Så ja. Jeg kan lige vise servernavnet, hvis jeg vil have det. Lige her. Yep. Så jeg vil sige ses. Laver nok en til videoen. Det er ikke så lang tid, det kan også godt være at jeg laver en anden i dag. Nå, bye bye.